Fino. Jamen allerførst sektorkobling og det her økosystem, PTX-økosystem, som jeg repræsenterer. Jeg vil starte med lige at præsentere lidt omkring, hvad det er for en størrelse. Og så vil jeg prøve at dykke ned i, hvad det er for nogle steder, man kan begynde at snakke om sektorkobling på tværs af de forskellige dele af vores energisystem. Allerførst bare lige kort, hvorfor i alverden står jeg nu og mener noget omkring det her. Hvorfor sidder det her PTX-partnerskab? De fleste måske tænker, at jeg er økonom eller ingeniøruddannelse. Det er jeg ikke. Jeg er skovmand. Hvordan i alverden havner så det her? Og hvorfor er det overhovedet relevant, når vi snakker Power-to-X? Jo, oprindeligt var jeg rådgiver i cirka 10 år. Så skiftede jeg fra rådgiver inden for miljø og landbrug til Dansk Fjernvarme. Blev lobbyist i 4 år, da jeg mødte Adam for mange år siden. Så skiftede jeg til gassektoren fra 14 til 18. Var det enkelt år i elsektoren fra 18 til 19. Og så arbejdede jeg i cirka knap 3 år med strategisk energiplan nede i 4 sønderjyske kommuner, der skulle kigge på opsamling og udnyttelse af overskudsvarme for hyperscale datacenter. Og så hvor kom det der skovmand så ind i billedet? Jo, det gør det så nu, fordi vi skal til at lave det energisystem, som dybest set er afløseren til den fossile motor, som driver hele vores samfund i dag på alle mulige kanter. Når vi skal til at skifte den motor ud, så er det ikke nok med grøn strøm, og det er ikke nok med en masse brint, vi kan lave grøn strøm med noget vand. For der er ufattelig mange ting i det, vi omgiver os med. Bare tage de stolsæder, der sidder på der. Det er i virkeligheden råolie, som bare får en anden form. Det råolie, det indeholder kulstof og en masse brint. Så hvis vi skulle lave den slags polymer, plastik, tekstiler til skjorter, t-shirts og alt det her, som ikke giver bomuld, så har vi brug for en masse kulstof. Hvor kommer kulstof fra i fremtiden? Det kommer fra land- og skovbrud af. Så på en eller anden måde så er ændringen med at blive sluttet med de ting, som jeg i hvert fald har brugt min energi på, til at mene et eller andet kvalificeret omkring det her. Så må I se, hvor kvalificeret det er. Bare skyld løs. Og jeg har lige sagt, giv mig gerne lige heads up, når der er 5 minutter tilbage, for jeg kan snakke i timevis om det her, hvis det skal være. Og fyre endelig løs med spørgsmål undervejs. Det er meget nemmere, også i forhold til at tilpasse tiden, så vi ikke skal sætte en masse tid af til sidst. Så er det okay? Fino. Jamen allerførst, hvorfor i alverden nu det her? Hvorfor lige trekantsområdet? Hvorfor ikke måske hørt om det noget før? Og det er fordi, at det faktisk er en lille smule usynligt. Hvorfor er den her vision, vi arbejder efter, der nu lige skulle faste lige for? Hvorfor ikke København? Hvorfor ikke Aarhus, som er i her, eller Odense eller Aalborg? Men det er der nogle gode grunde til. Men vores ambition er at lave det her nordeuropæiske centrum for produktion af grønne brændstoffer med mere. Og det der med mere, det dækker så alt det, jeg nævnte før. Det er lige fra brint til jetfuel, syntetisk diesel på en bæredygtig manér, men også plastik. Og alle de basiskemikalier, vi bruger i vores hverdag, hvor der er kulstof og brint i, som ikke længere kan være fra fossile ressourcer i. Der tænker man ikke lige over. Men langt hovedparten af det, vi bruger af kemikalier i dag til gødningsproduktion og alt muligt andet, det kommer fra fossile råstoffer af. Det gør vores brint også i dag. Og alt det skal vi til at lave grønt. Så man kan sige, at det her det er sådan set den motor og den energi, der skal drive den motor, der skal erstatte hele den fossile drivaksel, der er i vores samfund i dag. Yes. Hvem er så med det her partnerskab? Det er en bred blanding, og det er, skal man lige notere sig, et offentligt præget partnerskab. Det vil sige, det er et ligeværdigt samspil mellem de 7 kommuner, Region Syddanmark, og så indtil videre de her 25 virksomheder, som har hoppet med i vores partnerskab, som er lige fra forsyningsvirksomheder. Der kan jeg pege på, hvor har vi den her, Tvis, som er lokalt fjernvarmetransmissionsselskab, som de kender mange af. Verdens største enkeltstående producent af biogas, GHS, der laver elektrolyseanlæg, Blackbird er et luftfartsselskab. Så uden at gå i detaljer med det hele, så har vi sådan set en hel masse forskellige partners, som på forskellige lederkanter udfylder nogle roller i at få en sammenhængende værdikæde til at ske på baggrund af fornybare, bæredygtige ressourcer. Så hvordan i alle verden er det, at vi i løbet af de næste 20 år, som vi har givet os selv til udfase til fossile råstoffer, får lavet en motor, som kan tage over for de fossile forbrændingsmotor, groft sagt, og til at producere alle de andre produkter, som vi har så meget behov for, og som bare er fuldstændig integreret i den måde, vi lever vores hverdag på i dag. Og det er jo lidt det billede, vi er blevet solgt af vores politikere, der. Vi skal bare fortsætte med at gøre det, vi gjort hele tiden. Vi skal bare bruge teknologien til at finde en løsning for os. Og det kan vi da godt langt stykke hen ad vejen, men der kommer til at være nogle meget, meget store og svære dilemmaer i forhold til ressourceknaphed med forskellige parametre. Det kommer vi til at kigge ind i. Så som sagt, der er en hel masse forskellige virksomheder, som har hoppet ind i det her. De har alle sammen det til fælles, at de går ind i det her partnerskab med den erkendelse, at vi kan ikke gøre det her selv. Vi er nødt til at teame op sammen med nogle andre for at lykkes med at gøre det her. Så lidt tilbage til temaet for det omkring sektorkobling, at når der er så mange virksomheder, som siger, at det har vi en aktie, der er så vigtig
i vores strategiske udviklingsrejse. Er vi villige til at betale 77.000 kroner i kontingent og forpligte os i 3 år til at gå med et partnerskab, så er det fordi, vi vil det her. Det er ikke bare en kaffeklub, hvor man lige møder op, drikker en kop kaffe og klapper den på skulderen, så smutter igen. De her virksomheder, de mener det her seriøst, for ellers de kan det commitment. Og med det økonomiske commitment, så følger også det commitment, man faktisk sender nogle kompetente, kvalificerede medarbejdere til at være med i de partnerskabsmøder og de aktiviteter, som vi kører. Det gælder også kommunerne, fordi den her kobling mellem det offentlige og private er super vigtig. Kommunerne har nogle DK 2020-regnskaber, som er det deres klimagasregnskaber, hvor de skal vise en vej frem mod 2050. Hvordan kan vi komme igennem som kommune og blive klimaneutrale? De kan jo i sagens natur ikke lykkes, uden der er et privat erhvervsliv og en masse borgere, som støtter omkring det her. Så kommunernes rolle i det her, det er for det første at forstå det her, og få en forankring af en forståelse af det her nye energisystem i deres forvaltninger. Og det er ikke en kernekompetence i kommunerne. Sådan ret karikeret, du ser vi lige bort fra de store kommuner, som har komplekse energisystemer i sig selv. Langt hovedparten af de danske kommuner, de har dybest set energikompetence internt i forvaltningen, som en gang hver 3-4 år kan godkende et fjernvarmeprojekt, og som kan vurdere, om en varmepumpe er dimensioneret korrekt til et enfamilieshus. Det er karikeret. Men forståelsen af energisystemet på tværs er ikke til stede, fordi det er ikke deres forvaltningsområde. Det er det ved at finde ud af, at det skal nok til at bekymre sig lidt mere om. Så det kommunernes rolle her, det er, at de skal sørge for, at der er en god planlægning for området her. Det kræver en forståelse. De skal sørge for en masse myndighedsgodkendelser, når de her virksomheder kommer med en ansøgning omkring et brintproduktionsanlæg, eller et metanolanlæg, eller nogen, der gerne vil lave jetfuel, eller alt muligt derimellem. Så skal de kunne håndtere det og kunne lave en god myndighedsbehandling af det. Og så har vi sidst en masse politikere, altså folkevalgte, som skal stå på mål for at træffe de grundlag, de myndighedsgrundlag, de godkendelser og de planlægningsgrundlag, der skal til for, at man så virksomheden kan få lov til at etablere de her aktiviteter. Så siger jeg bare sådan helt tilfældigt, vindmøller og solceller, biogas. Det er jo ikke ligefrem politiske vindersager, så det kræver, at vi har nogle politikere at forstå, hvorfor det er vigtigt, når vi nu har besluttet for, at vi skal væk fra de fossile ressourcer af. Fordi hvis ikke de bliver klædt på og forstår det her, så er det, at de begynder at ryste på hånden, når de her beslutningsforslag de kommer til afstemning i byrådssalen. Så kommunernes rolle i det her er meget, meget vigtig, fordi hvis ikke at den her mekanik og den forståelse, den kører, så det er i sig selv en kæmpe bremse på at få de investeringer, der skal ske i virkeligheden, til at rulle bare sådan rimeligvis derudad. Og jeg tror ikke, det er nogen hemmelighed for de fleste, at vi har jo knaldhamrende travlt, hvis vi skal lykkes med at for alvor tage livtag med al den energi, vi bruger der i fossil oprindelse, og få gjort den meget mere bæredygtig, end vi kender i dag. Og der skal jeg sige, 20 år i forsyningssektoren, det er virkelig ikke ret lang tid. Yes. Så har vi lige på uddannelsesinstitutioner også, der er Freds- og Maskinmesterskole i UCL, og alt det, der også i øvrigt kender sig af lidt i virksomheden her, det er, at man skal have en stedlig forankring i trekantområdet for at være med. Udover alt det her commitment og så videre, så skal man have en stedlig forankring. Så det er geografien, der binder også sammen i det her. Yes. Jeg kan også lige tilføje, at TS som konstruktion er sådan, vi er bare en forening. Vi er en kontingentbaseret forening. Vi står jo af 2 medarbejdere. Og vores opgave er at sørge for at hjælpe alle de her virksomheder så hurtigt og så godt som muligt at lykkes med deres rolle ind i at få al den her meget komplekse samspil i en sammenhæng med værdikæder til at virke. Så det er sådan en faciliterende rolle, vi har. Det skal lige vende tilbage til, hvordan vi prøver at gøre det. Tilbage til det her, hvorfor så ude trekantområdet? Hvorfor ikke København eller Aarhus eller alt muligt andet? Det er der en helt særlig grund til. Infrastruktur, infrastruktur, infrastruktur. Plan and tempo. Det jeg lige gjort her, det er, at jeg lavet sådan en lavanalyse for at illustrere det. Og det første, jeg viser her, det er de store motorveje i energisystemet. Altså det, vi kalder på transmissionsniveau, der vi flytter de store energimængder på kryds og tværs. Så udover at vi har en rigtig fornuftig elforbindelse, det er Casio-Telecab, der ligger her, forbindelsen over til Esbjerg ved Endrum. Den der forbindelse er ikke bygget nu, men er vedtaget for Energinet i dag. Så alle de her 400 kV forbindelser og 150 kV herop, kører af geografiske naturlige årsager lige gennem trekantområdet. Så det er elsystemet. Det vender jeg tilbage til. Så har vi et gassystem, hvor vi har en kompressorstation, der ligger i Vejen, lige på kanten til Vejen Kommune. Den blev indviet her for 10 år siden, 2014. Og fra dag kunne man for alvor begynde at skubbe gassen rundt i det danske gassystem. Indtil da skal man forestille sig, at gassen bliver produceret i Nordsøen, herude, pumpet ind til Nybro, og så fordelt rundt i hele landet. Sådan et etvejsflow.
Men fra og med, man begyndte at bygge lokale, decentrale biogasanlæg, som ikke bare brændte gassen af i et motoranlæg, producerede el og varme lokalt til et lille fjernvarmenet, men begyndte at opgradere gassen, det vil sige fjerne CO2'en derfra, og så pumpe den ind på gasnettet. Så fik vi lige pludselig en dynamik i naturgassystem, hvor du havde i dag omkring 50 decentrale produktionssteder. Og det vil sige, at flowet i det danske gasnet, den er fuldstændig afhængig af sæson, altså hvor stor produktion er der biogas lokalt, og hvor stort forbrug er der. Så vi har en flowrate, der kører frem og tilbage lokalt, som decentralt, som nationalt hen over året. Så det er gået fra at være en relativt simpel opgave at drive det danske gasnet, det er så gjort af Evida i dag, til at være en ret kompliceret opgave for at kunne balancere det. Når vi snakker balancering af et gasnet, så er det ikke som elnettet, hvor det er en frekvens, der skal stå ved 50 Hz i Danmark. Det er det tryk, som er i dit net. Der er også bare andre parametre, men det er primært det tryk, som vi håndterer det på. Så har vi også i trækkernemåde et stort fjernvarmenet, det er det, man kalder tvisnettet, som forbinder en hel masse små fjernvarme distributionsnet, som ikke er vist her på kortet. Det forsyner ca. 105.000 husstande. Det er ikke lige så stort som kredsløb her i Aarhus, men ikke desto mindre er det alligevel sådan 2,1 millioner megawatt-timer. Ikke millioner megawatt, 2. Jo. Nej, 2 millioner megawatt-timer må det være, ikke? Står den lige stille? Nej, den er god nok. Ja. Samlet set, som er varmegrundlaget her. Hvorfor det er interessant? Jo, det er det, fordi at når vi begynder at snakke sektorkobling, hvordan ikke vi bruger forskellige ressourcer, så er de fleste processer, der foregår i energisystem, de har en eller anden sjov tendens til at ende med, at der er noget termisk energi, der bliver til overs i forskellige former for konverteringer. Og det sted, det giver mening, det er samlet op og anvende et fjernvarmenet. Så man kan sige, populært sagt, så kalder man fjernvarmenet, eller det kan man kalde for energisektorens skraldemand. Den nyttiggør vi det, som ikke kan bruges til sådan frygtelig meget andet, hvis vi kan formå at samle det op. Så er lige tegnet sådan en prikket linje på her, hvor der står brint på, og der står også, at den ikke er etableret nu. Det er noget af det næste, der banker på, og som kører på med forhandlinger lige nu omkring finansieringen af det. En stærk forventning til, at vi får en brintinfrastruktur. Fordi ellers kan vi simpelthen ikke på sigt balancere vores energisystem. Vi kan ikke nøjes med el. Det vender også lige lidt tilbage til lige om øjeblik. Så man kan sige, at de naturgivende forhold i trækkerneområdet, som på energiinfrastrukturen på motorvejene, simpelthen leder lige igennem vores geografi. Så bliver det op med, hvordan vores almindelige logistiske infrastruktur, som vi alle sammen kan se, når vi bevæger os rundt i landskabet, så har vi en masse motorveje, vi har jernbaner, vi har forskellige dybvandshavne, specielt i Fredericia, og så har vi en lufthavn ude i Billund, som er Danmarks næststørste, og som faktisk i overvejende grad også er en meget, meget stor cargo-lufthavn. Så har vi et centralt varmeværk, ligesom jeg har Studstrup her i Aarhus, så har vi Skærbækværket i Fredericia, og så ikke kronen på værket, kan man sige. Det, der virkelig gør, at vi adskiller os fra de fleste andre steder, det er, at vi har et raffinaderi i Fredericia. Det tidligere Shell, det er ejet Crossbridge. Det vil sige, at vi har en virksomhed, som hver eneste dag processer 10.000 tons råolie, laver til forskellige brændstoffer, produkter, alle mulige ting, som fortsætter videre ned og føder vores industri i forhold til plast, polymerer, alle mulige basiskemikalier. Det vil sige, det her, når vi snakker om grøn omstilling, nu har vi taget den lette første halvvej, vi er gået i gang med elektrificering, og det vil komme ret langt med. Den rigtig svære halvvej i en grøn omstilling, det bliver, når vi skal til at konvertere alt det, der dybest set foregår inde ved raffineri, når der skal kulstof ind i billedet. Og en masse brint. Og jeg mener vitterligt en masse brint. Hvis raffineriet i Fredericia, som i dag leverer sådan cirka mellem 35-40% af det samlede forbrug af brændstof fra Danmark, så eksporterer de cirka lige så meget ud af Danmark. Hvis de skal være fuldt omstillet i omkring 20-35-38 stykker, så skal de bruge cirka 0,5 million tons brint. Det er sådan et tal, lidt svært at forholde sig til. Det svarer cirka til brinten fra 6.000 megawatt elektrolysekapacitet, altså 6 gigawatt elektrolysekapacitet, som kører 5.500 driftstimer fuld last hvert år. At det er en slat. Men det er faktisk det, der ligger der. I dag er det usynligt. Den brint findes også i dag og bliver forbrugt i dag. Den er bare i de kulbrinter, vi pumper op fra Nordsøen af. Vores olie og vores gas indeholder faktisk lige så meget brint. Det kommer bare fra naturen sådan, fra de fossile ressourcer. Så når vi ikke længere kan bruge dem, skal vi selv til at producere dem, og vi skal selv til at mobilisere det kulstof, som også ligger i de produkter. Og det at have en proceskemisk kapacitet som raffinerier med de kompetencer og de teknologier, der er derinde, hvor vi sådan set, nu siger jeg bare,
skal skifte kulstof ud til at være grønt, og brint til at være grøn også. Den kombination af infrastruktur og aktører, der skal man også lige lægge, at Fredericia det har mange år været skældt ud som at være sådan Danmarks svar på Ruhrdistriktet. Altså der er en tung industri, industrigasser, alle de ting er særlige her. Men det betyder bare, at vi har rigtig, rigtig mange kompetencer, vi har rigtig mange medarbejdere i området forankret der, som kan det her, som kan svejse i rustfri stål. På at ringe til fjernvarmesektoren og spørge, om de mangler folk, der kan svejse i stål. Det gør de, big time. Så alle de her kompetencer, der skal til, alt lige fra ingeniører, smede, elektrikere, der kan det her, de findes i forvejen i vores geografi. Det er ikke noget, vi skal stamme op. Jeg siger ikke, de ikke lærer noget andet i dag i forvejen, men vi har en meget, meget stærk kompetenceklynge. Det her vil jeg våge at påstå, at der skal vi faktisk til Göteborg til Hamburg for at finde noget, der bare nogenlunde minder omkring den her kombination af aktører og infrastruktur og energistrømme til at løfte den opgave der. Det generer københavnerne lidt. Der er det sådan lidt svært ved. Men det er dybest set det fundament, som det her partnerskab, Triangle India Alliance, er baseret på. Det er den her kombination af aktører, infrastruktur og de potentialer, vi har i det her. Så lige for at toppe op, så har Energinet meldt ud, at når de på et tidspunkt forhåbentlig tydeligvis lykkes med at etablere den her famøse energiø i Nordsøen, så vil den startende fra midt-30'erne levere op til 10 gigawatt offshore energi ind, og passer ikke starte med 3, giver den op til 10, altså energien fra 10 gigawatt offshore energi, vindmølle. Så det er meget af det så, hvis ikke lige man holder sig til det, sådan til hverdagsbasis. Jamen, i dag har vi totalt set i Danmark installeret offshore vindmølleproduktionskapacitet i omegnen af 2,4-2,5 gigawatt. Så bare i første trin omkring 2033, når man forventer net til at slutte den her, hvis det kører, som de forventer Energinet, jamen så skal der transporteres lige så meget strøm ind i det ene punkt her, som vi i dag totalt set producerer for samtlige danske offshore vindmølleparker. Det siger nemlig gearskifter, der skal til at være, når vi skal basere det hele på grøn strøm, i stedet for de fossile ressourcer, som vi er vant til. Og det er ikke fordi, vi når i havn med det, slet ikke. Altså vi skal bruge voldsomme mængder strøm, voldsomme mængder vand til brint, og voldsomme mængder kulstof, hvis vi kan fortsætte med at gøre nogenlunde, som vi gør i dag. Det vender jeg lige tilbage til. Yes. Bare lige for at understrege det med, at nu skal jeg nok så færdig med partnerskabet stort set, det er vitterligt et balanceret offentlig-privat partnerskab. Så vi har 4 borgmester i bestyrelsen, 4 direktører for nogle virksomheder og en ekstern formand. Det kan godt give en lidt sjov dynamik i bestyrelsen, når vi snakker sådan nogle gange hardcore teknologi blandt 4 borgmestre, som jo ikke ligefrem har det som deres egen hjemmebane. Men det fungerer faktisk overraskende godt. De kan godt se, at det er super vigtigt, at de også på tværs af kommunegrænserne går sammen for at mene omkring det her, hvis det skal lykkes. Og så alene det politiske game i at håndtere det her kan være ret kompliceret. Så i stedet for at kalde mig direktør, kunne man også kalde mig sådan shareholder relations manager, for det handler rigtig meget om at håndtere de her utrolig mange interesser mellem så mange kommercielle virksomheder og så mange kommuner, som har forskellige interesser i det her. Men det kører, det er super godt. Yes, så hvordan fanden er det, vi gør det her til hverdag? TEA er et eller andet sted en sjov fusion mellem en lille brancheforening, som geografisk afgræns til Trekantområdet, og så et netværk med Power2X som omdrejningspunkt på Støveder. Meget karikeret, meget skrevet til benet. Men det er dybest set det, som vi bedriver til hverdag. Så, ikke mere om det. Bare lige for os at tage temperaturen. Hvad rører så derude engang? Fordi man hører masser af problemer med, at vi ikke får nok strøm, og ja, det er svært i kommunerne. Der vil jeg for at sige, der rykker nogle ting og sager. Vi laver hvert år, hvor vi skifter sådan en temperaturmål i kommunerne og spørger, hvordan går det med at få sat noget produktionskapacitet på sol og vind op hos jer? For ikke at lægge forvaltninger ned med en hel masse detaljerede spørgsmål, så spørger vi bare, hvor meget har I kendskab til at blive arbejdet med, brutto, velvidende, det slet ikke alt sammen, det bliver ende med at blive sat op. Men det siger noget om temperaturen, det siger noget om, hvor meget der er i gang. Det spurgte første gang i 21-22, der var det ca. 3,4 eller 3.400 megawatt, alt overvejende solceller. Det svarer sådan cirka til 34 kvadratkilometer solceller, hvis det var dengang. Det voksede så året efter til 8.400 og i år til 9.200. Altså i de her 7 kommuner er der projekter, der kendskab til alt overvejende på sol. Ikke særlig meget vind desværre. Vi vil meget hellere have vind. Men der er projekter svarende til sådan cirka 92 kvadratkilometer solceller. Det er jo en chat. Så har vi den der politiske modstand. Vil vi have det, eller vil vi ikke have det?
som land eller som skovmand, der er solceller måske en kop te, fordi vi kunne bruge det alt til så meget andet. Men når du ikke kan få opbakning til at sætte de vindmøller op, vi skal bruge, så er solceller nok det næstbedste alternativ. Og man vil også bare konstatere, at produktionsprisen på solceller, den er eddermame lav. Så hvis vi også som forbrugere har et ønske at få dem til vores politikere, om vi skal lave et energisystem, som også er til at betale sig fra, og ikke kommer til at koste mere, end det behøver at gøre, så bliver vi nok nødt til at gå den vej her. Og så skal man lige huske at sætte det her relief til, hvor meget areal har vi egentlig. Og det vi kigger efter, det er sådan fuldt omstillet, så skal vi nok sådan cirka forvente, at noget, der ligner 1,5% af Danmarks landareal, kan gå til solceller. Så siger jeg bare parentesbemærkning som skovmand. Vi har siden år 2000 arbejdet efter en skovrejsningsstrategi, hvor vi vil øge det danske skovareal fra 12% til 20% af Danmarks totale areal. Så det er ikke fordi, vi ikke allerede er i gang med forvejen er i gang med at konvertere landbrugsarealer primært til f.eks. skov. Og i det store billede, så kunne jeg nok godt selv som skovmand leve med, at det i stedet for 20% havde måske 18,5-19%, og så vil vi bruge 1% til det her, fordi vi kommer til at få brug for det. Yes. Nå, tilbage til det, som egentlig er humlen af det, vi skal snakke om i dag. Vi har forsøgt at lave sådan en simpel illustration af, hvordan i alverden alle de her forskellige parter, hvordan er de arbejder sammen om at lykkes med at lave den her nye motor, der skal erstatte den fossile motor. Og det er i al sin enkelhed det, som vi forsøger at illustrere her. Så allerførst kan man sige, at vi skal starte med at have en frygtelig masse grøn strøm fra sol og vind. Det kan både være onshore, det kan være offshore, det kommer ikke så nøje, men vi skal eddermame have noget grøn strøm. Der er brug for, at vi kigger vores infrastruktur, og uanset om du snakker med lokale elnetselskaber, eller du taler med Energinet, så ved de godt, at vi er voldsomt bagefter. For den tid, det tager at etablere infrastrukturen og få det planlagt hensigtsmæssigt. Der kan godt gå en 5-6 år, fra du beslutter, at du skal have en 400 kV forbindelse, til den rent faktisk er ude i virkeligheden. Så er vi allerede tæt på 30, hvis der er nogle af de ting, så vi gerne vil have til at ske, op til vi for alvor skal rykke på nogle af vores klimamål. Så Energinet og embedsværk inde på Slotsholmen, de tænker meget, meget dybt tanker ud i de her. Der kører sådan nogle next-grupper, kalder de dem. Hvad kan vi gøre mere for det samme? Kan vi strukturere vores proces omkring godkendelse på den måde? Kan vi strukturere vores beslutningsprocesser på investeringssiden på den måde? Hvad i alverden er for nogle redskaber, vi har? Kan vi give kommunerne nogle kraftigere planlægningsredskaber til at skubbe de her projekter igennem? Hvad i alverden er der skal til? Når vi så har det, jamen så skal vi konvertere noget af den her grønne strøm til brint, fordi man kan sige, at vi kan elektrificere rigtig meget. Men slag på tasken, når vi har elektrificeret sådan cirka 1/3 af vores samlede energiforbrug. Det er ikke detaljeret, det var hele træskolængder. Men når vi har gjort det, så kan vi formentlig ikke elektrificere ret meget mere af vores samfund. Hvorfor siger jeg det? Jo, det siger jeg, fordi at i dag, der er cirka 1/5 af den energi, vi bruger, det er på elform. Og det kan godt være, at vi skal elektrificere en masse transport. Der er også nogle industrielle processer, vi kan elektrificere. Vi kan op og elektrificere noget husopvarmning til varmepumper og ting, både kollektivt og individuelt. Men ret meget mere end sådan 35-40% af vores samlede energiforbrug har jeg svært ved at se, at nogensinde skal kunne komme og kunne direkte elektrificeres. Så hvordan i verden er det så, at vi fylder de sidste 60% ud? Der er det let at forstå, at vi får aldrig en flyvemaskine til at flyve på grøn strøm på batterier. Kommer ikke til at flyve over Atlanterhavet på brint. Der er noget med energitætheden i brint, og så 800 bars tryk op i 12 km højde. Skidt kombi. Så vi kommer til at skulle lave nogle brændstoffer stadigvæk, som bare ikke er fossile i sin natur, men som er bæredygtige i sin natur. Altså på produktionssiden herovre. Men for at overhovedet kunne gøre alt det her, så man kan sige, det i og med, at vi laver et skridt med brint. Den nemme måde at forstå det på, hvorfor det er nødvendigt, det er, at alle de tidspunkter, hvor vi skal bruge energi til enten opgaver, som strøm og brint ikke kan klare selv, eller når solen ikke skinner og vinden ikke blæser. Og batteriteknologier kan løfte os et pænt stykke af vejen, men det kan ikke på samfundsniveau løfte os igennem den udfordring her. Så det vi er nødt til at gøre, det er, at vi er nødt til at flytte energien fra at være elektrisk bundet energi til at være kemisk bundet energi i vores brintmolekyl. Det er første skridt. Det irriterende ved det er bare, at det koster sådan cirka 28-30% i energitab i elektrolysen herinde. Altså når du sætter en 2 elektroder ned i vand, sætter spænding på, og du spalter det til ild og brint, så mister du sådan cirka 28-30% af hele teknologien, som bliver til varme. Nå, så er det godt, at Danmark har en masse fjernvarmenet. Så kan vi udnytte det der, så vores primære, altså vores systemenergieffektivitet, den falder ikke voldsomt, vil vi kunne udnytte som fjernvarme. Vi kan så opsamle det og nyttiggøre det. Så langt så godt.
Men den brint, vi står tilbage med, skal altså udfylde nogle meget vigtige funktioner, som vi ikke kan elektrificere, hvor vi ikke kan producere varmevand på anden vis. Så tyskerne for eksempel, de kigger jo ind i at brænde brinten af i kraftvarmeværker. Vil ikke se med danske briller en fuldstændig vanvittig måde at bruge et meget, meget dyrt produkt på. Når det ikke bare er til det spids reservelast, men sådan er mere baseload, altså grundlast. Men det må de om. Det er nok, fordi de ikke har så mange fjernvarme i Tyskland, som vi har i Danmark, totalt set. Men for at kunne lave det her, så skal vi bruge en masse vand. Det er det at komme til overfladen af vand som ressource for at kunne lave brint. Det er heller ikke bare lige at walk in the park. Det er ikke der, du bare ringer til forsyningsselskabet og siger, jeg skal lige bruge 2,5 millioner kubikmeter vand. Hvornår skal du bruge det? Det skal jeg gerne bruge 3 år. Du kan få 100.000. Så vand som ressource, du kan ikke lave brint uden vand, du skal spalte. Og det vand, det forsvinder faktisk ud af linjen. Først det spalter til ild og brint, så er det væk. Det er så ikke alt de der 2,5 millioner kubikmeter til en gigawatt, som man forbruger. Det skal opkoncentreres, eller det skal være ultrarent vand, hvor du kan ind i et elektrolyseanlæg, som ikke degraderer de elektrolyser, der er ikke sorte end højst nødvendigt. Men det er stadig ret store voldsomme mængder vand. Og det vil sige, at i den her suppedags, når vi snakker kommunernes rolle, ligger en ret stor potentiel konflikt ud mod landbrug, fødevareproduktion, biodiversitet, naturformål også skal bruge vand, og så ikke mindst drikkevand til os selv. Så den her maskine, vi skal til at lave, er ikke bare sådan en klassisk energiting, det holder vi i lukkede systemer. Den begynder at bevæge sig ud i de åbne økosystemer, i vores jordbrugsproduktion. Så det skal balanceres op mod vores evne til at producere fødevarer. Som i øvrigt også hænger sammen med det der kulstof, der skal komme fra biomasse. Det kan da godt være, at landbruget skal til at kigge i andre afgrøder, som ikke bare laver fotosyntese fra den første slutning af marts til slutning af maj, som korn gør. Så hælder vi det i en gris. En gris er en rigtig, rigtig dårlig proteinkonverteringsmaskine til at lave kød af. Det gør det ikke særlig godt. Det smager godt, men det æder med mine effektivt. Så hvis vi skal have et landbrug, der kan producere mere kulstof til vores samfund, så skal vi måske til at have mere græs. Vi skal have nogle ærteblomsterafgrøder i sædskifter, som kan lave fotosyntese fra slut marts til slut november i stedet for. Så det siger, for at få det her til at køre, vi skal have noget kulstof hernede fra, der kommer fra biogas af, for eksempel. Jamen, så skal vi have landbrug med på. De skal i gang med at omlægge deres produktion også. Der skal man bare lige huske, at det er ikke kun energisektoren, som har lange afskrivningshorisonter. Det har landbruget også. Så hver eneste gang, at der er en landmand, der måske leverer noget husdyrgødning, noget gylde fra en griseproduktion hernede til hans biogasanlæg, og han beslutter sig for at bygge en ny stald, så de næste 20 år, til den stald er afskrevet, så er han bundet lige så meget, som et forsyningsselskab er bundet på at levere fjernvarme gennem ledningsnet. Hvis det skal afskrives over 30 år, han er bundet i 20 år. Ikke bare på den stald, men også den jord, der skal til at producere det korn, der skal bruges til de grisebasser, der skal gå i den stald. For ellers så lider han et stort tab, det kan ikke. Så allerede nu begynder vi at bevæge os i retning af 20 år frem mod 2050. Det der vindue for at lave en masse beslutninger her, det er faktisk ikke så langt, som vi lige går og tror, når vi for eksempel skal have jordbrug med. Nå, men så kan vi da bare ringe til udlandet og importere det. Jamen, det er da rent. Vi kan da godt ringe til Skandinavien til en papirmølle, og så bede om at få et par millioner tons cellulose eller sådan noget. Det vil da løse noget af problemet. Men det kan vi nok ikke alene bero os på. Ja, alt det kulstof her, vi skal ind i ligningen hernede, enten fra carbon capture-anlæg på store kilder, punktkilder, affaldsforbrænding og lignende, eller fra biogas af. Kulstof kan også komme ind på anden vis, skal det siges. Det behøver ikke at blive forbrændt eller komme biogaslæg på at være på CO2-form, fordi CO2 ud af at være klimagas og et problem den var rundt, så er det også det mest kemisk reducerede molekyle, kulstof findes i. Der er ikke noget brint i et CO2-molekyl. Det vil sige, at hvis du skal bruge til at lave brændstof af, så skal det tilføres en fandens masse brint, og det i sig selv kan også energi. Så CO2 ud fra sådan et energibalansbetragtning her, er virkelig et lortemolekyl at begynde at lave brændstof af. Men vi gør det, fordi vi har det for nogle store punktkilder, og det i sig selv er et problem. Yes. Nå, lad os begynde at gøre det her kortere, gøre det lidt hurtigt. Men alt det her, det er selvfølgelig, fordi vi har nogle slutindustrier, nogle eller transportsektorer og nogle industrier, der skal bruge det her, som ikke bare på et tidspunkt, medmindre man vil holde fast i fossile ressourcer, er nødt til at finde nogle erstatninger. Giver det mening det her? Altså den her maskine, den her motor, vi dybest set skal bygge op, og den energi, der skal drive motoren til at følge efter den fossile motor, der driver stort set hele vores samfund af. Okay? Tjek. Nå, så vi tager lige sektorkoblingshandlen på, når vi siger, hvor i verden er der så noget sektorkobling det her? Der er med meget, men nu tager jeg bare lige et par af de mest oplagte. Allerførst, elsektoren.
I dag er vi begavet med, at man har et utroligt effektivt elsystem, som bliver balanceret super effektivt. Jeg er faktisk vildt imponeret med at lære omkring energisystemet, at man har kunne håndtere og styre et elsystem analogt. Det er fandme imponerende, at vi har ingeniører og økonomer, som kan styre et energisystem førhen fuldstændig analogt. Det er jo digitaliseret i dag. Men de kommunikationsgange, så fintune det skal være, for at dit forbrug hele tiden passer til din produktion. Altså det står hele tiden af balance omkring 50 Hz. Det er sindssygt imponerende. Fantastisk maskine. Den er også bare lidt diva-agtig, fordi hvis den tilter fra de 50 Hz, så har vi problemer. Nej, Energinet har den her store data op, hvor vi samler data fra producenter og forbrugere ind, balancerer det. Det er ikke noget billigt monster, men det eksisterer, det kører. Og bare man har tilstrækkeligt mange kilowattimer fordelt på, så er det heller ikke specielt dyrt per kilowatt-time. Så vi har faktisk i dag en maskine, som gør det her job ret godt, men jo mere vi skal elektrificere, jo mere besværligt bliver det også. Så Energinets omkostning til bare at balancere nettet, når vi ikke bare har et kraftværk, vi kan begynde at skrue op og ned for efter behov, de kommer til at stige voldsomt. Så, men der er ikke nogen tvivl om her, der er vi faktisk ret godt med, men altså sektorkoblet på en stor klinge handler også om, at det her, vi skal have et energisystem, som kan håndteres og som ikke tilter, når vi bruger det. Stort set udelukkende på strøm fra sol og vind og lidt backup for noget biomasse og noget kraftvarme, eller affaldskraftvarme for eksempel. Altså der kommer delegation fra hele verden til Danmark og ser, og som starter med bare at sige, glem alt om alt det her, glem alt om det. De kommer bare for at blive kloge på, hvordan i alverden kan vi overhovedet drive et elsystem, som nogle dage er 100% baseret på grøn strøm. Det er fuldstændig mindblowing for de fleste af de systemoperatorer, som sidder på transmissionsniveau og skal balancere og være TSO, altså systemoperator på grid-niveau. Så der er vi langt foran. Det næste sted, vi kommer, det er så på infrastrukturen interface mellem det her op mod brint, fordi hvis vi skal lykkes med at få den her motor til at køre, så bliver det her grøn strøm til brint, det bliver den primære krumtrap. Altså vi kan slet ikke, bare i vores energisystem, en ting er, at vi ikke har applikationer, der kan nyttiggøre strøm i en flyvemaskine for eksempel, men vores energinet kan heller ikke overhovedet håndtere al den energi, vi skal have fra strømsiden af, hvis det bare skulle være strøm. Og så begynder også at komme noget økonomi i billedet her, fordi det kan godt være, det koster lidt energi at konvertere den grønne strøm til noget brint, og man taber de der cirka 30% i varmetab. Men det koster at flytte en megawatt-time i en 400 kV elforbindelse, uden den er nedgravet, bare en luftforbindelse, er cirka 10 gange mere. I hele træskolængden er cirka 10 gange dyrere, end at flytte en megawatt-time brint tryksat i en rørledning. Så når du skal til at flytte det, de investeringer, der skulle til, hvis vi rent faktisk troede, at vi kunne elektrificere det danske samfund fuldstændig på alle lederkanter, vil være eksorbitant høje i forhold til at hælde nogle milliarder ned i en brintinfrastruktur. Så man kan sige, at de flaskehalse, der er i vores energisystem, specielt ned mod Tyskland, hvis vi skal eksportere en del af vores brint til Tyskland, det kræver simpelthen, at vi får lavet en brintinfrastruktur, så vi effektivt får skubbet noget energi derned. Okay? Nå, men her i hvert fald på interfacet herimellem, for at få infrastrukturen til at køre, er der nogle kæmpe store sektorkoblingsmuligheder. Det vi ser, det er også, at varmepumper bliver designet til at kunne rampe hurtigt op og ned, så det kan spille effektivt sammen med vores elsystem. Det samme med elpatroner, det giver sig selv, de gør det per definition. Men alle de konverteringslag, der kommer omkring brint, altså vores elektrolyseanlæg, eller applikation, der følger det af, de vil skulle designes til på stærkstrømsiden at kunne ramme ekstremt hurtigt op og ned. Det bliver sig selv en konkurrenceparameter for at kunne byde ind og få din strøm så billigt som muligt derude. Nå, næste ting, det er så vand. Hvordan i alverden, nu var jeg lige inde på det før, der med vand, og der er nogle koblinger over til fødevareproduktion, til drikkevand til os selv, eller til biodiversitet. Altså når københavnerne de om sommeren bruger rigtig meget vand, så vil Køge Å være tør, hvis ikke du pumper grundvand ud i Køge Å. Så der er en helt oplagt kobling mellem det at bruge vand til for eksempel vores biodiversitet, vores fødevareproduktion osv. Det kommer nogen til at skulle kigge ind i meget, men vi gør det, og det kan også godt være nogle steder, vi simpelthen ender med at tage noget havvand, afsalte det koster nogle penge, men der har vi ikke en hel masse afledte problemstillinger ved at tage havvand. Og det er der heldigvis rigeligt af. Altså det skal vi trods alt ikke tænke på. Men ferskvand, det kan godt blive et problem nogle steder. Det her brint, der så kører ud, jamen der vil være noget optimering, noget sektorkobling op. Hvilke applikation skal det bruges i? Skal det bruges i transportsektoren? Så skal vi flytte nogle trailer. Det vil sige, at der er nogle muligheder for at kunne bruge det her. Før mit navnskilt af.
Også videre her til den videreforædling, om du skal lave metan, eller metanol, eller jetfuel, eller plastik, eller hvad du skal lave, vi skal bruge røvfulde brint til. Det næste skridt i den her værdiforædlingskæde, det er, at det her mellem brint og vores forædling, det skal også hænge tæt sammen. Så vi ser nogle af de første spæde skridt til det nu. Der kommer metanolsynteseanlæg i Sønderland for European Energy. Nature har lavet et metaniseringsanlæg nede ved Glansager på Als, hvor de faktisk gør det her direkte i en sammenhængende syntese, hvor du tager CO2 fra biogassen af og syntetiserer med brinten og får mere syntetisk metan. Kemisk set det samme som metanen fra dine små bakterier i biogasanlægget, men det er det, man kalder syntetisk karakter. Så vi er allerede i gang med at lave de her teknologier, som også skal spille op imod et elmarked og en afsætningskanal på det. Så vi skal også have fat i nogle økonomer, som kan regne en masse prismekanismer og marginalpriser ind i det her. Der er noget ilt. Det er vi ikke helt så gode til at bruge nu, men når du spalter vand til brint, så får du det her ilt og brint. Det kan man bruge forskellige steder. På ned i Fredericia er der en virksomhed, som hedder Trinity, som skal bruge til en sådan slags mineraliseringsproces her om et par år. Så det kan vi ind i. Det kan også være, at det skal bruges til at genoprette miljøtilstanden i fjorde, søer, andre steder. Men vi er lidt korte på, hvad man kan bruge det til. Den helt oplagt, det skal vi ikke gå så meget tid på, det er fjernvarme. Altså, som jeg sagde, for alle de her processer har en eller anden sjov tendens til at ende med noget termodynamik, at der kommer noget varmt vand ud af det, eller lunken vand. Så længe vi kan opsamle det og flytte det rundt, så er det godt, og det begynder nu at komme lidt strømninger, man skal kigge på i højere grad, end vi gør i dag, at lave fjernvarme transmissionsrørledninger. Altså vi flytter varme på tværs af landet eller mellem større bysamfund, vi ikke gør i dag. Hvorfor det er relevant? Jo, det er det, fordi at jeg er ret sikker på, at langt hovedparten af den danske brintproduktion, den kommer til at foregå et eller andet sted mellem Esbjerg og Holstebro. Fordi det rent fysisk er interface mellem den grønne strøm i Nordsøen og vores energisystem på landjorden. Så vi henter en masse grøn strøm ind, vi kan håndtere noget af vores 400 kV net, flytte det rundt, men langt hovedparten af det vil konverteres til brint derovre, hentes ned i brintrør og flyttes rundt med. Så er problemet bare, at det der fjernvarme, du får ved at konvertere til brint, der er ikke de kæmpe store fjernvarmegrundlag i Vestjylland. Det er der bare ikke. Esbjerg er en halvstor by. Den har kun varmegrundlag, der er halvt så stort som Drikkerne-området. Og når Jørgen Nielsen et Tvis regner på det her, så siger han, at jeg kan sådan cirka aftage overskudsvarme til op til 1 gigawatt elektrolyskapacitet. Men så er jeg simpelthen ikke plads til mere i mit net, uanset hvor meget jeg gerne vil have. Så vi kommer til at øve os i at flytte den termiske energi som fjernvarme på større afstand, end vi har gjort nu, hvis vi virkelig skal have en høj energieffektivitet som samfund. Det bliver interessant at se, hvordan det kommer til at gøre. Ja, så er der alt det omkring punktkilder for termiske processer, når der skal brændes af, affald, biomasse osv., eller biogasanlæg af til kulstof ind. Forædlingsdelen af det. Det her, det vil jeg våge den påstand, den rigtig besværlige del, det bliver ganske få steder. Det bliver vores raffinerier eller noget tilsvarende, og det er sådan fedt, at man skal se foran sig. Altså noget, der processer i hvert fald 500 000 tons om året. Gerne mere, hvis vi skal have nogle priser på deres produkter ned på et niveau, vi kan betale dem også. Så det, der giver mening her, det er at lave decentralt med metan eller metanol, hvis du skal lave jetfuel, som er store, komplekse kulstofholdige molekyler, eller polymer, så skal du have fat dybest set i et raffineri. Yes. Ja. Så er jeg lige sat sådan omkring det hele her, fordi udover det, så er der også en systemintegrationsting perspektiv på det. Nu har jeg lige sat den op ved ABB, men det er sådan et eksempel på en virksomhed, som jo har deres snabel nede i alle mulige steder og forbinder alle de her punkter her med digitale styringssystemer. Hvad kræver det? Jo, det kræver, at vi har data. Det kræver, at data, vi kan udveksle. Så lad mig springe videre til den del af det. Og der tog jeg lige fat i vores gode roomies i Center Danmark, som vi bor sammen med nede i Porthouse Fredericia. Og jeg sagde, prøv lige at åbne vinduet ind til de dataflows, de arbejder med. Center Danmark er sat i verden for at lave eller at tilvejebringe data fra forsyningssektoren i så høj opløsning som muligt, vaske hensyn til GDPR og stille dem til rådighed på en dataplatform, så man som kommerciel aktør kan købe adgang til dem og bruge dem til forskellige applikationer. Sindssygt spændende. Altså, de snakker sammen, så sådan noget kode, de taler indimellem. Vi bliver nogle gange kaldt for nørd af Lars, jeg er min medarbejder Lars. Så kigger jeg over på dem og siger, I har ikke set noget nu. Men sådan er det, at man nørder på forskellige områder. Det er super godt, mega spændende.
De laver noget, de kalder energikort. Det kan findes på internet allerede i dag, og man kan zoome ind forskellige steder i Danmark. Det er overhovedet ikke fuldstændig, men noget af det, de arbejder på, det er at lave et kort, hvor man på tværs af alle forsyningsformer i hele Danmark kan zoome ind på det her. Det kræver vi for alle forsyningsselskaberne har adgang til så vidt muligt realtidsdata, hvis det skal bruges til noget sådan rigtigt med en eller anden høj opløsning. Det er voldsomme datamængder, hvis du kører det realtid, som skal samles og distribueres og bruges, men det er sådan set det, de arbejder efter. De har så lige zoomet ind på Fredericia her, se Lillebælt her, centrum, I kan se voldanlægget der, og bare vist nogle eksempler på, hvor det er hernede. Det her det er Tvises fjernvarmenet, distributionsnettet kører over til Middelfart her, op til Vejle. Du har 400 kV, du har gas, hvor har vi det her, når det er 400 kV der, så kører gasnet, det kører her, ja, den var ind. Det er det faktisk, nu skal vi se, hvordan er det? Jo, det man ikke kan se, det er Baltic Pipe, den kommer faktisk hernede om, den kan vi ikke se her. Men der kan man zoome ind på en hel masse ting og sager, og prøve at kigge, hvad har de kendskab til. Det er sådan, at man finder ud af, at forsyningsselskaber bruger forskellige SO-systemer i forskellige opløsninger. Og det er slet ikke alle, som har nogle data, der er overhovedet brugbare til det her. Så der er et stykke arbejde at gøre med, at forsyningsselskaberne får dem up to date med den software og den hardware, de bruger til at drive deres forsyning efter, for at få det her til at ske. Yes. Så hvad skal der til for det her, når man kigger ind i det her? Det, der er rigtig vigtigt, det er, at når vi kigger på tværs af de forskellige forsyningsformer, vi gerne vil have med varme og elektricitet, vand, brint, CO2, hvad der skal komme på. Når det nu kører i de her lidt afgrænsede enheder her, så for at få det her system til at fungere, og det vil sige, det er så det, vi langt hen ad vejen har på Electricity med den her data, som Energinet har. Jeg er ikke sikker på, at vi skal replikere Energinets datahub-model, fordi den hedder med dyr. Men det kan måske gøres på andre lederkanter. Men det, der er mega vigtigt, det er, at man laver et connection point, som de kalder det, hvor man standardiserer krav til de data, der skal lægges derinde. Man kan vaske dem efter GDPR, så vi ikke kommer til at sprede nogle personfølsomme oplysninger. Det vil være en katastrofe, hvis man kommer til at gøre det. Så bliver det i hvert fald slagtet. Og der skal man gøre opmærksom på, at der er noget lokation, noget geografi, der er koblet til det. Men så vil man kunne bruge det til at kunne lave en masse spændende optimeringer. Nu skal du bruge mange af de data til at modellere en digital tvilling af dit energisystem eller din komponent, hvad nu skal være til det her. Der er der sindssygt meget læring i. Jeg kan se, at der er flere og flere, som begynder at bruge det værktøj, til de skal designe en større komponent. Det kan en stor varmepumpe eller et Power-to-X-anlæg for den tages skyld. Så laver du først en digital model af det, og så prøver du at arbejde med, hvordan i alverden den fungerer ind i en modelsammenhæng. Så du begynder at få noget læring omkring det. Det kommer til at se meget, meget mere af. Så skriver jeg ikke, at sektorkommende kræver ensartede snitflader på tværs af forskellige forsyningsarter. Det lyder let. Det er sindssygt svært. Også fordi dem, der udvikler de systemer, de meget, meget sjældent har siddet i nogle IT-udviklingsmiljøer, hvor man ligesom har gjort brug af hinanden. Så det er meget godt på forskellige protokoller og forskellige typer software. Så det er en kæmpe detektivopgave at få pillet de data ud og få dem gjort ensartet, de kan bruges til noget, og få dem gjort tilgængelige. Yes. Hvordan ser det ud i virkelighedsverdenen? Det kunne være et eksempel på nogle af de data her. Vi har noget forbrugsområde hernede. Vi har noget geografi koblet på. Vi har den rolle, man skal have på, hvad det er for en person, adresser osv. på det. Og det er så det her, det er omdrejningspunktet. Det her connection point, hvor man samler de væsentligste data. Altså sådan et, ligesom dataernes USB-stik, kan du næsten kalde det. Hvis ikke vi laver sådan et, så bliver det utroligt svært for os at dele de relevante data. Så der er masser af bunker, myriader af data, som er fuldstændig irrelevant at forsøge at dele. Men det vi har besluttet for, er vigtigt, hvis man skal bruge det, for at få et marked til at køre effektivt. De skal igennem det her. Det har de brugt ret meget energi på at komme ind til kernen i, hvordan i alverden skal det designes. Jeg er ikke datamand, så jeg kan hjælpe ret meget dybere det her, hvis det er. Så tag endelig fat i de gode folk dernede. Kontakt og spørg, hvis jeg har et projekt eller et konkret problemstilling, så tag fat i dem. De er 100 meter mester i det der. Yes. Se, hvordan løber tiden? Du har 7 minutter endnu. 7 minutter? Fantastisk. Nej, jeg har faktisk 12 minutter, men der var 7 minutter til, jeg skulle give dig. Nej. Okay, masser af tid. Fint. Jamen, så prøver vi lige at få lidt mere ud omkring det her med energisystemet her. Fordi noget af det, som er nyt, for at få det her til at ske, det er brint. Og en af de problemstemmer, der støder ind i, som for eksempel hvis man som kommune begynder at køre myndighedsopgaver på, det kunne være den distributionsterminal, som H20, som er her, det der site i Esbjerg. Deres plan er, for lige at forklare det,
Det her, det er en fabrik, som skal rumme sådan 1000 megawatt elektrolysekapacitet. Altså en gigawatt brintproduktionskapacitet skal være i de 2 bygninger der. De skal producere det her, men de skal ikke bringe det til markedet. Det vil de over i Fredericia i Tavlov, og der er de i gang med at få godkendt distributionshub. Bare det første offentlighedsmøde, hvor kommunen sammen med Eternity og nogle rådgiver er taget ind, så kommer spørgsmålet: vi vil ikke have brintbomber. Så okay, bare fordi man producerer brint, det er ikke noget, som man skal gøre med brintbomber, men bare for at sige noget om, hvad er det for nogle tanker, at vi skal til som samfund forholde os til en energikilde, en energiform, som vi stort set har været forskånet for. Ikke forskånet for, men det er bare ikke et sted, vi ikke har brug for det. Det eneste sted, man i dag forbruger brint i større skala i Danmark, det er på raffineriet i Fredericia og raffineriet i Kalundborg. Hvorfor det? Jo, fordi vi har ikke kemisk industri. Vi har ikke Bayer, vi har ikke BASF, vi har ikke stålindustri, der bruger brint. Når vi får et stykke stål fra en stålleverandør, så bruger man brinten til at hærde overfladen af. Der skal ret store mængder til. Og det er alt sammen i dag lavet ved at smadre naturgas med en proces, man kalder stearinforming, og så får du en masse brint ud, men du får desværre også en fandens masse CO2 ud. Og det er sådan set det, der er hele pointen i, hvorfor nu, at den virksomhed, der Everfuel, som er med, de har bygget det her projekt, der hedder HySynergy, som er en brintfabrik, som ligger lige her ved siden af raffineriet i Fredericia i baggrunden her. Lillebælt her, og Lillebæltsbroen der. Det er fordi, at hver eneste gang, at raffineriet i Crossbase, de kan købe 1 ton grønt brint for Everfuel af, så kan de lade være med at producere brint med stearinforming af deres egne produkter inde på sitet. Så hver eneste tons brint, der kører dagen og erstatter en tons grå brint, det reducerer CO2-udledningen med 10 tons. De bruger 35 tons brint i døgnet. Det vil sige 350 tons CO2, som vi kan fjerne hver eneste dag, når de kører deres normale drift i dag, bare ved at gå fra grå brint til grøn brint. Det er som 365. Det bliver alligevel til noget, altså bare ved at skifte kilden til brint ud. Og det er jo ikke det, der er det store sted. Det er selvfølgelig fossile råvarer, der kommer ind fra Nordsøen af, som virkelig rummer noget fossil kulstof, og også en masse brint. Men det er bare første skridt. Det er at pille det ud. Så det er derfor, at når vi snakker sektorkobling, det her det er simpelthen en fysisk sektorkobling. Og det er selvfølgelig smart, fordi at du skal flytte din fysiske ressource så kort som muligt. Det er det, der er helt grundtanken. Man skal sørge for at samlokalisere sine ting så godt som muligt. Så hvad kommer ud af det her? Jo, der kommer en meget, meget spændende symbiose omkring ressourcestrøm, som kommer til at omfatte brint, kulstof, ilt, og så alle de produkter, der kommer ud af raffineriet, både i dag, men også i fremtiden, vi går i gang med at bygge grønne produktionslinjer op. Så brint er det første sted, det er der vi starter. Det er ganske komplekst, det er ganske dyrt, men det er stadigvæk den simple del af at få resten af den her maskine til at køre. Stadigvæk relativt simpelt. Men vi skal vende os til at bruge brint på en anden måde, vi er vant til at bruge, fordi vi stort set, der er ikke ret mange, der tænker over, at der bliver håndteret 35 tons brint i Fredericia hver dag. Det er sådan set kun kommunen og raffineriet, nogle ganske få, der ved det, og tænker over det. Tilbage til omkring kompetence. Det betyder, at vi rent faktisk har en kommune, som har in-house kompetencer, som ved, hvordan brint er reguleret. Hvad skal du være opmærksom på, at du har brint under tryk og høje temperaturer? Der er kun Kalundborg og Fredericia Kommune, der har kompetence på det område. Alle de andre, hvor fanden skulle de bruge til, så derfor så har de den ikke. Så er der enormt vidensbehov, som de her nye teknologier, de kommer til at drive og skulle bygge op, for at vi bare kan planlægge for, og myndighed skulle kende de her projekter rundt omkring. Så det, der kører lige nu, den her vision omkring det, man kalder den jyske backbone, som er det her, det står det nedre T, som man vil gå efter til frem mod 2028, forbindelsen op med Idun-Lund Holstebro, og så op til det sted, der hedder Lille Torup i gasnettet. Hvorfor det er interessant? Jo, det er interessant, fordi der har man en hel masse kaverner nede i undergrunden, som man i dag bruger i vores gassystem til at lagre naturgas. Jeg kan sgu ikke ud, hvad er det? Jeg tror, der er 9 eller 10 kaverner i dag. De er på størrelse med et par gange Eiffeltårnet i højde, og er cirka 2,5 til 3 km nede i undergrunden. Store saltformationer, som man har spuldt ud med vand, og de der formationer kan du bruge til at tryksætte og så gemme naturgas i, på sigt og sprint. Og for et velfungerende marked er det ikke nok, at man kan producere og trække ud. Du skal kunne balancere sådan, så der er forskel på, når man producerer mere, end man forbruger, og det er det, som et lager det skal gøre.
Det er fuldstændig som vores naturgassystem fungerer i dag. I fremtiden skal vi også bare have et parallelt på brint. Hvis ikke vi har det, kan vi ikke få et velfungerende marked. Og sådan en anden ting, som er så lidt sjov, fordi altså naturgas i dag, når man skal have et velfungerende marked, så skal man kunne måle til naturgas. Så det er man selvfølgelig standardiseret. Og ligesom I alle sammen ved, nede i Paris, så har man den der meter målestok, der definerer SI-enheden af meter. Du har et kiloblok, alt det, der trykker temperatur. I vejen i Danmark ligger der en af de globalt set kun 4 standard kubikmeter naturgas. Den ligger i vejen. Så man har, ligesom man har en meterstok i Paris, så har du 4 steder i verden en standard kubikmeter naturgas til at ligge. Den ligger ikke, det er tryksat. Det er den, alle folk de kommer og kalibrerer deres gaskromatograf eller andre former for måleudstyr udefra til nationalt og så videre derfra, så du har sådan en sammenhængende dokumentationskæde tilbage fra den referenceenhed. Det eksisterer ikke på brint i dag. Så bare det at få bygget en standard referenceenhed på en kubikmeter brint under en given tryk og temperatur, så man kan måle, kalibrere sin flowmåler efter, så man kan afregne ud mod et marked, så virker fuldstændig banalt. Det eksisterer ikke i dag, det skal vi i gang med at bygge op for at have et velfungerende marked for brint. Yes. Det er helt overbevist om, at det kommer til at ske omkring brint, fordi vi kan simpelthen ikke komme igennem den grønne omstilling her, hvis ikke vi får etableret en brintinfrastruktur til at flytte det rundt. Og hvorfor så egentlig det? Når brint er så skidesmart til mange ting. Det er også rigtigt, at brint er enormt energiholdigt. Det dumme problem med brint fysisk, det er bare, at det fylder sindssygt meget. Så hvis du tager brint, for eksempel Everfuel herovre, det siden af her, det er deres distributionshop. Skal I pege rigtigt. Der vil der være plads til, at 5 lastbiler kan bakke ind og tanke brint op på sådan en tube trailer. Normalt hvis du var en tankbil, eller en tankbil, der kører rundt, så vil den have et eller andet sted mellem 35 og 38 tons produkt på sin trailer, den fragter rundt i landskabet. Når du tager brint og tryksætter det til mellem 700 og 800 bar, og så optimerer på mængden af tubes, du går have på din trailer, så kan du flytte sådan cirka et ton ved 700 bar. Så brint er ikke særlig effektivt at flytte med landevejstransport i en lastbil. Det er faktisk super uhandigt. Og det er kun noget, du kan gøre i en spæd opstart. Derfor er vi nødt til at have en rørledning, hvor vi kan tryksætte, skubbe det ned, og så flytte det rundt med kompressorer i stedet for. Men hvis vi gør det, så er det så voldsomt meget billigere at gøre det, så jeg nævnte der faktor cirka 10. Om det er lige 8 eller 10 eller 11, det skal vi lige spørge Energinet om, men det er på det lav. Så meget billigere er det at flytte energi, når det er et molekyle, vi kan tryksætte og flytte rundt, end ved at flytte det som strøm i et 400 kV elkabel. Det er den med længde suverænt dyreste måde at håndtere og flytte energi på. Yes. Nu har jeg skrevet på 6 CO2, det skal jeg vende tilbage til. Fordi det, der så vender omkring hjørnet til det her, det er jo, at når vi nu har lykkes med at lave masse grøn strøm, og vi skal bruge voldsomt meget mere end det, vi har i dag. Sindssygt meget. Vi er så lykkes med at komme til brint også. Vi kan sende noget til Tyskland, hjælpe dem. Vi kan komme til noget til brændstoffer. For at lave de brændstoffer, hvad skal vi så bruge? Vi skal bruge noget kulstof. Og nu kommer lige med en påstand, som det tænker, han har sgu drukket af nat på det nu. Vi kommer til at mangle kulstof helt sindssygt lige om lidt. Hvorfor nu det? Der er alt for meget af det. Det er jo CO2, der er problemet også. Ja, fordi det er den fossile CO2, der er alt for meget af. Når vi skal lave de produkter, som vi forventer, vi har tilgængeligt, både vores industri, vores hushold, når vi skal flyve på ferie, alt det her, det ikke længere skal være fossilt, så skal vi kunne regenerere det selv. Når fra en affaldsbrændslag, der kommer CO2 op i luften, så er det give and take halvdelen af det. Det stammer fra biogene ressourcer, og den anden halvdel er fra plastik. Det biogen, det kan vi godt lide. Det vil gerne have det samme for biogas af. Men der er bare ikke nok. Så vi kommer til at skulle lave en infrastruktur, hvor vi også kan flytte CO2'en rundt. Det er en første draft på, hvordan sådan en CO2-infrastruktur kan se ud i Danmark. Der er intet, der er besluttet. Der er langt derhen. Man kigger på lovgrundlag for lige nu, som kun kan muliggøre nogle små lokale net. Men hvis det skal ske, og vi i stor omfang skal importere CO2 fra Tyskland og hjælpe dem af med noget CO2 til at lagre ud i undergrunden i Nordsøen, så skal vi have det rørført. Godt starte med noget skibstransport, vi skal have det rørført.
I Fredericia har man et konkret projekt her, start ned fra Skærbækværket til Tavler Dryport, videre op til raffineriet, og så man snæs ned til havn, så man kan skibe ind, eller man kan sende ud til storage ude i Nordsøen. Det er den måde, man konkret forsøger at forbinde nogle store punktkilder og havnefaciliteter, og også en dybvandsfacilitet her ved Skærbækværket og nede på havnen i Fredericia her, for at kunne udnytte de muligheder, der er i vores geografi. Men selvom vi bruger de punktkilder, vi har, der har vi sådan cirka 1 million tons, enten biogen fra Skærbækværket eller fossil fra raffineriet i dag. Og vi kan indskibe ud fra på lastbil fra landet, der kan potentiale på sådan 2,5-3 millioner tons, vi kører ind med lastbil. Jamen, så har vi cirka 4 millioner tons. Det er alligevel en slat. Jo. Når vi så kigger på, hvor stor en opgave det rent faktisk vi har spændt hinanden for, så fik vi gode til at lave et regnestykke på, hvor vi egentlig i dag. Hvad er det en, der driver det danske samfund som i dag? Det er så data for 2021. Og det skal vi mærke her, det er 2 tal. Det første det er, at hvis man omregner alt det kulstof, vi i dag forbruger til alle mulige ting, så jeg tror listen det er 60 forskellige stoffer, så vil det svare til, at vi skulle have 33 millioner tons CO2. Så kulstof på CO2-form. Det er det ikke alt sammen, det er en størrelse, man kan forholde sig til. Og vi skulle cirka 1,6 millioner tons brint. Det vil sige, det brint, der ligger i de fossile ressourcer, vi bruger i dag. Og cirka 33 millioner tons kulstof. Hvad har vi så? Ja, hvor kan det komme fra? Det kan typisk set komme fra land- og skovbrud af. Eller også så kan vi bygge sådan nogle fætter der, som suger ud af luften. Der er det air capture. For alle ingeniører, det er deres hedeste drøm, det er at bygge sådan en fætter. Det er dyrt, kører en masse CO2, og det er bare det stål, der skal laves til, og det kræver en fandens masse energi for at hive både det strøm, der skal drive de faner, der er der for at suge det. Det er dybest ligesom en stor varmepumpe, i stedet for at hive energien varme ud, så hiver vi CO2 ud af det. Og det kræver også en masse termisk energi for at hæve temperaturen, for at få CO2 til at ryge ud. Så det her, vi slipper nok ikke udenom globalt, så vi kommer til at lave dem der. Men prisen på et ton CO2 for noget, der handler om fotosyntese, vil være markant lavere end det CO2, vi kan få på den måde, vi hiver atmosfæren. Så hvis det bliver det hernede, der kommer til at sætte prisen på CO2 om 20 år, så bliver det lige pludselig rigtig, rigtig sjovt at være landmand. Hvis efterspørgselen på alle de produkter, der kræver biogen kulstof, bare fortsætter nogenlunde af det niveau, vi har i dag, og vi for alvor går i gang med at fase de fossile ressourcer ud, så bliver det at producere kulstof på markerne i Danmark, tror jeg, endnu mere værdifuldt end at producere fødevarer. Det kan godt provokere lidt nogle landmænd. Bare en lille smule det her. Men hvis det er almindeligt prissætningsprincip omkring den marginale ton CO2 sætter prisen i markedet, det gør det ikke altid. Der er alle mulige andre bindinger og imperfektioner i markedet, som kan undgå det. Men hvis vi bare siger 10-15% under det, så vil prisen på ton CO2 for det her DAC formentlig, det beskyder på, ligge et eller andet sted mellem $600 per ton. Au. Nå, tilbage til der, hvor meget har vi så rent faktisk derhjemme. Aarhus Universitet har sammen med Københavns Universitet for 1,5 år siden lavet en rapport, vi kigger på, hvad skal vi egentlig bruge til. Den overraskende ting her, det er 2 ting. Den ene er, at det vi normalt går og tror, vi skal bruge det her kulstof til, det er brændstoffer og brændsler til luftfart, skibsfart, noget spidslæs til varmesektoren, det kan man diskutere, om det kan lade sig gøre, ikke? Men det er i hvert fald, men det er primært de 2, der driver det her under industri og så videre. Det er cirka 12 millioner tons, vi skal bruge til et energieffektiviseret, elektrificeret Danmark i 2050. Cirka 12 millioner tons. Men vi skal bruge mindst lige så meget til plast, kemikalier. Bygning og bolig her, det ser vi lige bort fra, fordi det er dybest set produkter fra skåret af. Konstruktionstræ, møbeltræ. Så den kan vi springe op og ned på, men det vil sige, at vi er stadigvæk tilbage på noget, der ligner lige så meget til kemikalier og andre former for produkter og plastik, som vi skal bruge til brændstoffer. Det er der altså ikke nogen som helst endnu, der ligesom er faldet over, det måske bliver et problem. Så jeg benytter enhver lejlighed til at flage, at der er nok noget, vi kommer til at kigge på her. Fordi, hvad er så vores evne til at producere kulstof? Nu har jeg lige taget data fra Energistyrelsen fra februar 2023. Det, man skal noteres, det er, at man kigger på et skøn i 25, 30 og 40. Hvorfor falder den? Jo, det gør den, fordi vi i udgangspunktet skal udfase brugen af biomasse, vi brænder af. Vi skal være bedre til at affaldssortere, så vi får mindre biomasse i det affald, vi brænder af i vores affaldsbrændingsanlæg. Så kredsløbet, de skal nok kigge ind i det, at deres biomassefraktion den falder. Det er de samme data, det er bare fordelt, om det er fossilt proces eller biogen kulstof, det kommer fra. Gudskelov, der er rigtig meget biogent, ellers er det samme tal, der står herovre. Det næste, man skal notere sig, det er, hvad så står så byggeskalaen herovre. Det er 1 million tons. Højt skøn, lavt skøn.
25. Så vores behov, det var cirka 20. Fandt ud af før. Summen af det her, fratrukket det her, det er cirka 20. I dag, der ligger vi på 18. Højt, lavt 9. I 2040, når vi udfaser det her, så er vi tættere på 10. Lavt skøn 6. Hvis vi fortsætter med at drive Danmark, som vi driver det i dag. Okay, det vil sige, så har vi i hvert fald et hul på et eller andet sted imellem 10 og måske op til 15 millioner tons kulstof for at drive vores samfund, som vi kender det i dag. Jeg vil rigtig gerne udfordre os på de tal her. Jeg vil rigtig gerne have at vide, at det er helt forkert. Du har en 0 forkert, eller flere 0 forkert. Jeg er bare ret sikker på, at det ikke er tilfældet. Så det vil sige, at vi som samfund kigger ind i at have et behov for, at den måde, vi driver vores arealer på, vores landbrug, det er vi simpelthen nødt til at kigge på at lave om, medmindre vi gør os dybt afhængige af at importere kulstof andre steder fra. Det kan vi vælge at gøre, bevares, men det kræver nok lige en tanke, om det er det, vi vil fundamentalt. Så jeg vil nok hellere lade en aftale med papirindustrien i Skandinavien, end med så mange andre. Men det dybest set, det når vi snakker og siger, at kulstof er en knap ressource, så er det sådan set de her fundamentaler, som vi baserer det på. Og det vil sige, at i den her ligger der også en suppedag, som man skal kigge på, at når vi er så forhippet på, lige nu hælder staten 35 milliarder kroner efter at fange kulstof op fra punktkilder, og sende ud i Nordsøen eller indlands og ned i et undergrunds, altså carbon capture, det man kalder storage. Det er super godt, det skal vi også. Men der er stort set ingen penge sat af til at lave de grønne brændstoffer eller plastik og alt muligt andet, altså CCU-benet. Det har man lige bare vendt det blinde øje til. Hvorfor det? Min teori er, at det er fordi CCS det rammer positivt ind i det danske klimagasregnskab en ting. Så hver gang du fanger ton CO2 hælder ned i dansk undergrund, så får staten en klimagevinst på 1 tons. Problemet ved at lave brændstoffer, det er, at hvis du producerer 1 ton jetfuel, der fortrænger 1 tons fossil jetfuel, det burde klimaet være glad for. Det er klimaet også. Problemet er, at det danske klimagasregnskab får kun mellem 5 og 8% af klimaeffekten. Det er kun den del af brændstoffet, der bliver fundet med landing og take-off op til 1000 meter. Alt over 1000 meters højde, det er en international emission. Det gælder ikke det danske klimagasregnskab. Derfor så er CCU ikke særlig interessant for staten, der så går og investere penge i, men det er sindssygt interessant at lave CCS. Problemet er, at vi kan ikke nøjes med at lave CCS. Vi er nødt til at dedikere noget af vores kulstof til også at lave grønne brændstoffer i. Det er sådan et lidt andet element af sektorkobling, men det er altså på fundamentaler, ikke sådan teknisk eller datamæssig sektorkobling. Vi er simpelthen nødt til at tænke den måde, vi producerer og bruger vores arealer på, vores vandressourcer på, holde op mod fødevareproduktion, energiproduktion, biodiversitet, der også skal være plads til. Det er den opgave, som vores politikere i kommunerne i særdeleshed er spændt for at skulle løse over de næste 20 år. Hvis vi lige skal have tid til et par spørgsmål, Yes, jeg er også færdig nu. Ja, jeg er simpelthen færdig nu. Den springer op på. Det er egentlig bare det sidste blik ind i det her. Det er, når så spørger landbrugsforskerne på Aarhus Universitet, Uffe Jørgensen og Company. Det er det, vi starter med. Det kan være græs, det kan være sukkerroer, andre former for afgrøder, når sukkerroen de kommer hernede. Rapeseeds, det er rapsolie, biomasse osv. Og så noget halm, det vi normalt bruger i energisektoren. Og det kan så give noget fødevarer, materialer, kemikalier, brændstoffer, og så noget kulstoflagring, gødning. Vi skal ikke hoppe ned i sublags på det her. Men det er jo det her, der skal give et eller andet sted mellem 6 millioner tons, og hvis det går rigtig højt for sig, 5 millioner tons. Så det kan sådan set langt hen ad vejen, hvis vi omlægger dansk landbrugsproduktion, markant være med til at lukke en stor del af det hul, vi stod mange lige før. Okay? Så der er faktisk ret stor mulighed derude, men vi kommer til at kigge på at lave vores landbrug om så.